den tænkende læser vil forstå det, skulle man kunne misforstå Hartmann, og hvor usigeligt komisk er det, at man misforstod ham. Skulle de nuværende tyskere være meget finfølende. En brav englænder savner hos dem delicacy of perception. Jeg våger at sige, in the German mind there does seem to be something splay, something blunt-edged, unhandy and infelicitous. Mund, hvilket de savner finfølelse, følsomhed, og så siger de, i den tyske mentalitet synes der at være noget klodset, noget afstumpet, ubehjælpsomt og uheldigt. Mon den store tyske parodist ville modsige ham. Ganske vist nærmer vi os ifølge hans erklæring hin ideale tilstand, hvor menneskeslægten frembringer sin historie med bevidsthed. Men åbenbart er vi endnu langt borte fra den. Måske endnu mere ideale tilstand, hvor menneskeheden læser Hartmanns bog med bevidsthed. Er vi først nået så vidt, så vil intet menneske mere lade ordet verdensproces smutte over sine læber, uden at disse læber smiler. Thi man vil mindes den tid, da man påhørte Hartmanns parodiske evangelium med hin troskyldige German mind. Ja, den tyske ånd, ja, med uglens krampagtige alvor, som Goethe siger, da man indsugede, bestred, højagtede, udbredte og kanoniserede dette evangelium af Hartmann. Men verden må fremad. Hin ideale tilstand kan ikke nås ved at drømme. Den må tilkæmpes. Og kun gennem munterhed går vejen til forløsning. Til forløsning fra denne misforståede ugle alvor. Der vil komme en tid, hvor man viseligt afholder sig fra at konstruere nogen som helst verdensproces eller menneskehedshistorie. En tid, hvor man overhovedet ikke mere betragter masserne, men atter de enkelte, der danner en slags bro hen over udviklingens vilde strøm. Disse er ikke led i en proces, men lever tidløst samtidigt, takket være historien, der tillader et sådant samvirke. De lever som den republik af geniale, som Schopenhauer et sted fortæller om. Den ene kæmpe råber til den anden hen over tidernes øde mellemrum, og uforstyrret af de nøjagtige larmende dværge, eller flyvemaskiner, der kravler rundt omkring ved deres fod, fortsætter de ophøjede ånder deres samtale. Det var generende. Vi lader flyveren passere, vi tager den en gang til. Disse er ikke led i en proces, men lever tidløst samtidigt, takket være historien, der tillader et sådant samvirke. De lever som den republik af geniale, som Schopenhauer et sted fortæller om. Den ene kæmpe råber til den anden hen over tidernes øde mellemrum, og uforstyrret af de nøjagtige, larmende dværge, der kravler omkring ved deres fod, fortsætter de ophøjede ånder deres samtale. Historiens opgave er at være formidler mellem dem, og således til stadighed være anledning til, at det store opstår og vinder styrke. Nej, menneskehedens mål kan ikke ligge ved vejens ende, men kun i dens højeste individer. Herimod siger ganske vist vor lystige herre Hartmann med hin beundringsværdige dialektik, der er netop så ægte, som dens beundrere er beundringsværdige. Så lidet det ville være forenligt med begrebet udvikling at tilskrive verdensprocessen en uendelig varighed i fortiden, fordi da enhver tænkelig udvikling allerede måtte være gennemløbet, hvilket jo ikke er tilfældet, du skælm. Lige så lidt kan vi tilskrive processen en uendelig varighed i fremtiden. Begge dele ville ophæve begrebet om en udvikling hen imod et mål over skælm. Og ville ligestille verdensprocessen med danaidernes arbejde. Logikkens fuldbragte sejr over det ulogiske, alle skælmes skælm, må imidlertid falde sammen med verdensprocessens afslutning, dommedag.
Nej, du klare og spottende ånd, så længe det ulogiske endnu råder som nu til dags. Så længe man for eksempel endnu kan tale om verdensprocessen under almindelig tilslutning på den måde, du gør det, så er dommedag langt borte. Thi her er alt for munter på denne jord. Endnu blomstrer mange en illusion, for eksempel dine samtidiges illusion om dig. Vi er endnu ikke modne til at blive slynget tilbage i dit intet. For vi tror, at det oven i købet vil gå lystigere til her, når man først er begyndt at forstå dig, du uforståede, ubevidste. Men hvis trods alt leden skulle komme med magt, sådan som du har spået dine læsere, hvis du skulle få ret med din skildring af din samtid og fremtid, og ingen har i så høj grad foragtet, med lede foragtet, de to som du, så er jeg gerne parat til i den af dig foreslåede form at stemme sammen med flertallet for, at din verden skal gå under næste lørdag aften på slaget 12, og vores dekret kan slutte. Fra i morgen af vil der ikke mere være nogen tid, og ingen aviser vil udkomme. Men måske udebliver virkningen, og vi har dekreteret forgæves. Godt. Så vil vi i hvert fald ikke mangle tid til et herligt eksperiment. Vi tager en vægt og lægger i den ene vægtskål Hartmanns ubevidste, og i den anden Hartmanns verdensproces. Der er mennesker, der tror, at de begge vil veje lige meget. For i hver skål ville der ligge et lille dårligt ord og en lille dårlig spøj. Hvis man først en gang har forstået Hartmanns spøj, så vil ingen mere bruge Hartmanns ord om verdensprocessen, uden netop for spøj. For spøg. Det har faktisk længe været på tide at gå til angreb på historiesansens udsvævelser med hele opbuddet af satiriske ondskabsfuldheder, på den overvældende glæde over processen på bekostning af tilværelse og liv, på den sanseløse forskydning af alle perspektiver, og det tjener forfatteren af det ubevidstes filosofi til evigheder, at han er den første, der har haft held til klart at føle det latterlige i forestillingen om verdensprocessen, og ved sin udprægede alvor i fremstillingen har givet os andre mulighed for i endnu højere grad at føle det. Hvad verden er til for, hvad menneskeheden er til for, skal foreløbig slet ikke bekymre os, undtagen for spøg. For spøg. Til den lille menneskeorms indbilskhed er nu engang det latterligste og fornøjeligste på jordens scene. Men hvad du, den enkelte, er til for, spørg dig selv om det. Og hvis ingen anden kan sige dig det, så forsøg blot én gang at retfærdiggøre meningen med din tilværelse, så at sige a posteriori, ved at du sætter dig et mål, en mening, et formål, et højt og ædelt formål. Gå blot til grunde derved. Jeg kender intet bedre formål med livet, end at gå til grunde over for det store og umulige. Anima magna prodigus. Opoffrende sin store sjæl, ikke ensende livet. Hvis derimod påstandene om den suveræne tilblivelse, om alle begrebers, typers og arters flygtighed, om manglen på enhver afgørende forskel mellem menneske og dyr, påstande jeg anser for sande, men dødelige, ifølge den nu gældende oplysningsmani, endnu en menneskealder skal slynges ud i folket, så skal ingen undre sig, hvis folket går til grunde af egoistisk smålighed og usselhed, af forbening og egenkærlighed, i det det i første omgang falder fra hinanden og ophører med at være et folk. I stedet for vil der så måske på fremtidens skueplads optræde et system af enkelt egoismer, sammenslutninger med det formål at udplyndre og udbytte ikke-medlemmerne og andre lignende frembringelser af utilitarisk fællesskab. Hvis man vil fremme en sådan udvikling, skal man bare blive ved at skrive historien fra massernes synsstandpunkt og lede efter de love i den, der kan afledes af disse massers behov, altså efter bevægelseslovene for samfundets nederste lærlag. Masserne synes mig kun i tre henseender at fortjene et blik. For det første som udflydende kopier af de store mænd, trykt på dårligt papir og med slidte typer, dernæst som modstand mod de store, og endelig som værktøj for de store.
I øvrigt kan fanden og statistikken tage dem. Hvorledes statistikken skulle bevise, at der gives love i historien. Love? Ja, den beviser, hvor ækelt og afskyeligt uniform massen er. Skal man kalde virkningen af tyngdekræfterne dumhed, efterabning, kærlighed og sult for love? Godt. Lad os gøre det. Men dermed står også den sætning fast, for så vidt der i historien gives love, er disse love intet værd, og historien intet værd. Men netop den form for historie er nu almindeligt agtet, der opfatter massedrifterne som det vigtigste og hovedsagelige i historien, og kun betragter alle store mænd som det tydeligste udtryk, så at sige, som de synlige bobler i vandmasserne. Der skal masserne frembringe det store ud af sig selv. Kaos skal altså af sig selv føde orden. Til slut istemmes så naturligvis hymnen til de fødende masser. Stort kaldes da alt det, der i længere tid har bevæget en sådan masse, og, som man siger, har været en historisk magt. Men vil det ikke sige, at man temmelig bevidst forveksler kvantitet og kvalitet? Når den plumpe masse har fundet en eller anden tanke, f.eks. en religionstanke, virkelig adekvat, forsvarer den sejt og slæber den med gennem århundreder, så først skal den, der har fundet og grundlagt denne tanke, regnes for stor. Hvorfor dog det? Det ædleste og højeste virker slet ikke på masserne. Kristendommens historiske succes, dens historiske sejhed og varighed, alt det beviser heldigvis ikke noget om dens grundlæggers storhed, da det i grunden ville tale imod ham. Men mellem ham og hin historiske succes ligger der et meget jordisk og dunkelt lag af lidenskab. Vildfarelse, trang til magt og ære, er stadig virksomme kræfter fra Imperium Romanum, det romerske imperium, for dem der var i tvivl. Et lag, fra hvilket kristendommen har fået den jordsmag og det jordiske bundfald, der har muliggjort dens bevarelse i denne verden, og ligesom givet den dens holdbarhed. Storheden skal ikke afhænge af succesen, og Demosthenes har storhed, selvom han ikke havde succes. De reneste og sandeste tilhængere af kristendommen har altid snarere stillet sig skeptisk til dens værtslige succes, den såkaldte historiske magt. De har hæmmet den mere end fremmet den, til de plejede at stille sig uden for verden og kærede sig ikke om den kristne idés proces. Hvorfor der også historien for det meste slet ikke kender og nævner dem. Kristeligt udtrykt, så er djævlen verdens hersker og mester for succes og fremskridt. Han er i alle historiske magter den egentlige magt. Og sådan vil det i det væsentlige blive ved at være, om end det kan lyde ret pinligt for en tid, der er vendet til at forgude succesen og den historiske magt. Den har jo netop øvet sig i at omdøbe tingene, og endog djævlen. Tiden er udsat for en stor fare. Menneskene synes at være nær ved at opdage, at den enkeltes, gruppernes eller massernes egoisme til alle tider har været de historiske bevægelsers løftestang. Men samtidig er man på ingen måde for uroliget over denne opdagelse. Men man dekreterer, egoismen skal være vor Gud. Med denne nye tro giver man sig uden at skjule sine hensigter i lag med at opbygge den kommende historie på egoismen. Det skal blot være en klog egoisme, en der pålægger sig visse indskrænkninger for at befeste sig varigt, en der netop studerer historien for at lære den ukloge egoisme at kende.